Min by er så kedelig. Hey, hvem der? Hvor kom du fra? Har din by, hvad der skal til? Hvad mener du? Til at kunne blive kaldt børnevenlig by, selvfølgelig. Hvad snakker du om? Wow! Hvad? Hvad sker der? Hvad laver vi her? Lad mig sætte det i et perspektiv for dig. UNICEF udpeger byer over hele verden, som kan kalde sig børnevenlige. Hvis altså de har, hvad der skal til. Sikkerhed, sjov og frihed for alle børn. Okay. Så det er ligesom... Nej, jeg er stadig forvirret. Jamen, så lad mig vise dig, hvad der kan ske, når man sætter fokus på børnerettigheder i en lille by i Danmark. Se her. Politikerne er blevet interesseret i børnerettigheder. De har lært en hel masse om anbefalinger for børn. Og så har de involveret og skabt ting sammen med børn i kommunen. Børn har også været med til at lave sikkerhedszoner på farlige veje. Og det er der faktisk også blevet lavet en hel udstilling omkring. Der er også blevet lavet et koncept for en lokal børneavis. En klub for børn i udfordrende situationer. En tænkepausebog. Og en hængerode om børnenes rettigheder. Begge dele lavet af børn og til børn. Der er gjort klar til at starte et børn- og ungebyråd og kommet en side om børnevenlig by og kommune på byens hjemmeside. Og så er der blevet lavet ting, som skolerne kan bruge til at lære børn om børnerettigheder. Wow. Bare det var min by. Dem, der har været med til at lave alt det, er også blevet klogere på børnerettigheder. Og så er kommunens politikere selvfølgelig også blevet meget bedre til at samarbejde med børn. Nu er der også flere andre kommuner, der gerne vil være børnevenlige. Og faktisk er der også flere andre lande, der nu kalder byen for børnenes hovedstad. Børnenes hovedstad. Men hvor er det? Jamen se, det er lige dernede. Alle børn har ret til at blive hørt. Billund er anerkendt af UNICEF som børnevenlig by og kommune. Her lytter vi til børn.